Jamen, jeg synes ikke, vi har ikke et dårligt kvindesyn. Altså, vi synes, damer er lige så vigtige, som mænd er. Men vi tror på, at Gud har ligesom givet os forskellige roller som kvinder og som mænd. Og Gud har givet den her rolle til mænd, at de skal være præster. Og så handler det jo ikke om, at vi synes, at damer de er dummere, eller... Ja.